Prøv lige at tjekke ud. Vi har altså fået nyt tøj på vores shop. Bum bum. Jamen, forkert, vi ruller lige igen, ikke? Okay. Nyt tøj inde på vores shop, harangkars.dk. Gå ind og tjek det ud. Lidt mere, vi skal have lidt mere spækker ind i os. Der skal, det må gerne være lidt hyggeligt også. Værsgo. Hvad så? Prøv lige at se. Der er altså nyt tøj inde på shoppen. harangkars.dk. Gå lige støt os. Ses. Velkommen til Harangkars. I dag skal vi lave noget, som bare er blevet efterspurgt helt vildt, og det er billige biler. Max 20.000 kroner. Mm-hmm. Altså i indkøb? Ja, og det er ikke per måned, René. Nej. Altså, kontantpris 20.000. Jeg stiller af lidt. Jeg har kun i dag, fordi vi skal holde julefrokost senere. Jamen, jeg har eddermame godt nok fundet en vogn. Det kan I satte nemme regne med. Og nu står vi lige her i baren. Så hvis jeg bare lige gør sådan der. Hvad så? Nå, ja, okay. Så det kan du ikke få for 20. Ja, den skal i hvert fald, så skal den stå på noget på en trailer, eller? Vi får at se. Kan du overhovedet få noget, der ligner et karosseri for 20.000, hvis der står Porsche? Nej. Skal godt nok være træt. Sådan for alvor træt. Men jeg ved også, du er vild med, du er jo også ligesom mig vild med ting, der er lort. Så. Jeg sagde, at man godt kan færdig. Ja. Men jeg synes faktisk bare lige, at jeg gerne vil lægge ud. Ja. Og jeg er svin holden udenfor. Så hvis jeg lige ruller ind i The Studio. Ja. Er klar? Ja. Fuldstændig klar. Okay, skal sætte mig så løjer. Det er spændende, hvad han kommer med her med Niller og Bassen. 20.000 for Niels. Hvad er det? En fæld? To fælge normalt? Ja. En halv udstødning? Ja, det er fire vinterdæk. Ja. Altså sidste gang, der havde han 25 og kom med en Saab uden bakgear. Nå, nå! Kæft, mand! Positionslys! Det er det. Hvad så der, Niles, mand? Det er en skinke på hjul. Ja, sikkert du kan. Altså, Niels? Ja? Hvis du har givet 20.000 for det der, så tror jeg altså, du er blevet snydt. Det her, det følger dig meget bedre forklaring på end 20.000. Nu skal I bare lige være klar på det. Så er det 7. Prøv lige at se omgangstælleren. Den går til 10.000. Ja, ja. Den er så rød, de tre af dem, men altså... Den taget fra en Suzuki GSR eller sådan noget. Jeg kommer lige ud af den. Ved du egentlig, hvor den er fra, den der bil? Det er så... jo den er ude fra Hornslev området. Jo, altså oprindelig. Nej. Det er en inder. Det er en inder? Det er en Maruti. Det er nok mest... Den har ikke lavet svar til mig i hvert fald. Åh, shit. Der er lige landesvej, der skal ud lige en større. Ja. Kæft, hvor fed er 13 tommer spanden på. Ja, ja. Continental vinder det ikke, og hele pisset, du. Ja. Continental, det duer bare. Nå. Prøv at høre, gutter. For mig handler det her om, på 20.000, der får du kun piskasser alligevel, i min optik. Så er det bare, jeg siger, min påstand er jo, at det her svin, den koster 3.000. Så skal vi synes, det koster 500 kroner, så 3.500. Så ruller du den her. Det er med sms. Og når du nu er en knight, og du skal blæse en 20 af på en bil, det gør du ikke. Du bruger 3.500 på sådan en svin her, og så ruller du et barn med din fucking Porsche-nøgle. Kan du se det? Og så står du bare sådan her med barn. Det betyder ingen skid, mand. Så er der 16 til at gå i byen for. Det, jeg kommer med, koster mere i ejerafgiften, den koster i indkøb. Nå, ja, ja. Det men jeg ved ikke en skid, hvordan handles. Kræft det med lortekasse, men det er jo Lauke Lærlings vinterbil. Noget, der faktisk er meget fedt, det er, når det regner, så ser den ikke helt så falmet ud. Nej. Hvad koster den? 130-140 stykker dengang? Nej. Tror du ikke? Nej, den er ikke. Fra en ny 130. 130.000 kroner gik på den. Der er sgu ikke nogen, der er seriøst at gå ind til sådan en indisk Suzuki-forretning her og sagt, mine! 104, kan jeg sige. 104? Ah, okay, så. Hvis der ikke sagde, åh, kæft, det er mange penge. Hvordan kan du give 104.000 sådan en her? Der er nogle ting, jeg ikke gider i dag. Hvad gider du ikke i dag? Jeg gider ikke tunneltest. Ej, vi gider, det er fuldstændig let. Ja. Du kan teste, du har lige testen her. Men vi har jo været heldige i dag, da vi får lov til at låne køre teknisk anlæg i Skanderborg og DF's køreskole og alle de makker dernede. Og der synes vi, skal ned og køre noget kejlekørsel. Hey, Niels. Niller, prøv lige at komme. Ja? Kan du ikke lige tjekke, om den er klonen? Jo. Har den stille nummer sådan en her, eller bruger det ikke, vel? Det er en lille starttest derinde. Ja. Kan sige Preben? Ja. Oh, wow! Den er så slat med gearstang, der står den stod i fingeren. Hold kæft, mand. Klassisk. Ja da. Hvor fanden gjorde du med nok, min læg?
Det er godt nok, Jan. Og jeg er sammen spændt på, hvad I kommer med. Man kan bare se jer i øjnene. Men jeg niver dig i hvert fald i en 0-100. 100. Jeg ved ikke, om jeg niver noget, men jeg er ikke så på, at min kan starte. Sådan er den, sådan en gammel lort her. Prøv lige måske ind, så lukker jeg her. Okay. Det, er ikke, det her det er ikke coronasikkert i hvert fald. Nej, men vi er meget tæt. Vi er sammen altid jo. Ja, det er det. Så det går nok. Prøv din perfekt bil til siamesiske tvillinger. Det er det. Så det der drej. Ja, det må man sige. Den har også et horn. Som ude på udstyrslisten. Den har et horn. Gutter og gutinder. Husk nu på, at når I er den 20 år gamle, I skal ud og købe jeres første bil. Brug 3500 på en Alto, fordi så kan I nemlig lave det her. Hey gutter! Jeg giver i byen! Det betyder ikke en skid! Man skal om bag i Altoen! Det her, det er jo fem gutter i en lille bil. Jeg lader bare være med at sidde på sædet. Det var den der spætter. Jeg sidder sådan udmærket. Jeg er jo 1,88, men jeg sidder der. Jeg kan da godt have benene. Nå, så kører jeg lige smidt sæt tilbage. Ja. Jeg går ud og lave gærling, det der. Lad os komme til Hamborg. Nå, hvor skal vi så? Hamborg! Hvor meget er der på? Halv tank. Det er Hamborg hjem igen. Men er det noget til en 20'er? Jeg tror, han kommer i en... Fuck, jeg vidste ikke, hvad du får for 20.000. Det ved jeg ikke. Jeg først havde tænkt sådan, at han kunne godt være den fornuftige, så rent faktisk kom i sådan noget Suzuki Swift eller Rock Corolla eller noget den dur. Men jeg tror måske mere det. Jeg tror mere det er sådan noget... Jeg ved ikke, lidt måske en udtjent Passat. Eller en gammel A6'er. Ja, han kan få den. Det kan man nok godt få for 20'er. Jeg vurderer, han kommer i en Audi A6 2,4 A6'er. Det gætter jeg på. Med slapkæder? Okay. Ja, slapkæder måske måle lidt dron, ikke? Gearkast er færdig. Ja. Det er mit gæt. Ej, okay. Selvfølgelig er kæft, jeg er dumt. Kæft for lærlig, hvorfor tænker du på det? Seriøst? Han er kommet i hånden af kort. Ej. Vi stod lige gættet på, hvad det var, at du kom i, og helt seriøst, dengang du så kom rundt om hjørnet, så er vi bare... Selvfølgelig! Hvorfor var der ikke nogen, der tænkte på det? Jamen altså, det er jo lige før, jeg heller ikke selv havde tænkt på det. Men... Arh, hånden er det jo ikke sådan en pisse, at jeg har på dig. Ej, jeg har haft nogle stykker. 260 på speedoen, hva'? Ja, det er også stort, hva'? Det var det i den der... Det var fedt. Er det den der beeper, eller hvad? Og kæft, kan I huske Mitsubishi Galant GTI 16? Ja. 148 hestes. Ja. Den var jo stjerne billig. Sindssygt billig. De dumpede jo priserne for at komme ind på markedet. Ja. Jeg prøver, at speedometer var så stor. Ja, men den tog 7.000 omdrejninger, sådan en. Hvad så? Ja. Den var sådan lige en my hurtigere end min Ford Sierra, kan jeg huske. En my 213 med toppen for 0-100 på 8,9 mod din 190 på toppen for 0-100 på 10,2. Ej. Sult. Hvor gammel er sådan en svin her? 2003. 2003, 2.0'er. 156 heste. Rush. Hold da kæft. 9,2 til 100. Nå. Det må jeg sige. Den er jo så lidt dyrere i ejerafgift, skal vi sige sådan. 4360 om året. Ej, det er særlig små penge. Men jeg synes, det er okay. Altså fordi, jeg bliver nødt til at sige en ting, og det her det er vigtigt. Du ved, hvis man skal ud og køre bil til 20.000, og det er det, man overvejer, og man bare skal køre billigst muligt. Hvis man kan være i en ny mikrobil, så er det altså det billigste. Det er bare ikke særlig sjovt. Nej, overhovedet ikke. Plus, at der kan man sikkert også få en fornuftig deal på en forsikring. Det kan man ikke som 18-årig på sådan her. Det er svært. Ja. Det er svært. Uden at jeg ved seriøst, den her, ikke? Den koster 20. Ja. Okay. Så find man sæt brugte 18 tommer, det er 5x114,3 i krydsmål på sådan en her. Sagtens finde noget fint til et par tusser, ikke? Ja. Næste gang, om vi får noget SU. Det er på, og så finder du lige sengen sæt til en tulle på eBay, ikke? Yes. Og rul med det, og så når du sparer sammen igen, så et par tusser. Ved solfilmsmanden, du vil lige få den blacked out her og der. Jo, men så må man også sige, altså der er jo ikke noget sjov i at købe en ny mikrobil. Altså, den her, den kan du gå og fixe nogle ting på, og du kan lære lidt om biler og sådan noget, ikke? Altså, det gider man jo ikke med en ny mikrobil. Og så synes jeg... Jeg synes sgu, den er meget fin indeni, og den er også det man kan sige, det er jo det er også en stor bil. Det er ikke nogen usikker bil. Nej, det er ikke noget, men jeg er stadig spændt på kørestilens anlæg jo. Altså, hvor gejlig kørestilen jo. Hvad der har jo en lille Wheels derude jo. Det er rigtigt. Hvad vil jeg helst køre galt i? Den her eller Altoen? jeg tror, jeg tager den her. Ja, det gør jeg delt også. Min bror, han smaskede jo en ældre model. Honda Accord ind i autoværnen på motorvejen med 110 eller sådan noget. Ja. Rundt og foranden og bagenden. Wow, og godt klaret. Jeg smaskede det jo også sådan en Accord. Der var en, der kørte lige foran mig. Ind i B-stolpen på en Nissan Almera. Og jeg sad, hvad fanden skete der? Altså, det var ikke... Du var sådan lidt vedskidt. Hvorfor er det, I lige kører galt sådan? Du kører da galt i dig. Har du prøvet at køre galt?
Altså ud over Honda S 2000? Ja. Altså på offentlig vej? Jeg havde en lille bitte episode i en Peugeot 205 1.9 GT. Den kan vi tage en anden god gang. Den er fed sådan en i øvrigt. Ja. Den smaske jeg, der var jeg den. Arh, bror, sindssygt, den smaske jeg. Fedt, det glæder mig til. Han kørte direkte ud foran mig. Okay. Og det var min bror, han undvede ved en mand, der var ved at trække rundt på en trailer ude på motorvejen. Ja, okay. Så det var fair nok. Så det var bedre at køre. Det er ikke kun fordi, det er ikke kun fordi I er dårlige til at køre bil. Og den er fin anvendt. Den er fin anvendt, hva'? Ja, det er godt nok et stærkt bud. Det bliver svært. Ja. Det bliver svært at komme efter det her, tror jeg. Ja, det er spændt på, hvordan han er. Jeg ved ikke en skid med noget. Og det fede er, prøv at høre, jeg har lånt den lige om i baggården. Det er fandme nemt. Men giver du så i barn i aften? Ja, okay. Jeg har brugt det hele. Ja, ja, der kan jeg godt se. Der skal du da på klods, jo. Ja, men som vi plejer. Ja. Men det betyder ikke en skid her, jo. Fordi at, jeg har jo noget. Jeg har jo 16.500 gået i byen for. Så er det som plejer at være, du ved. Ja, Niels er jo engang kommet hjem fra byen og har købt et rullefelt. Til hvad, 180? Men du købte så kun halvdelen. Ja, sammen med makker. Jeg har brugt lige 100 der. Jeg satte mig vildt ud i byen. Sat mig dumt. Skulle du være igennem time før der, tror du? Det skal jeg aldrig gøre. Nej. Ja, over 150 heste. Men så er det 156. Ja. Så det vil sige, at den har mere power end en 320'er for den. Nej, den har 170 eller noget. Men jeg ved ikke om Niels, vi kan også smide den helt derom. Puh, jeg ved ikke om du tør at køre i den. Du skal ikke blive bange. Nå, for helvede, jeg bruger den med VTEC. Det er jo en VTEC'er. Ja, det der sker, det er jo, at den får et ekstra los i røven og langt op i omdrejningen. Kan du fortælle meget kort, 45 sekunder, VTEC forklaring. Det står for variable timing, og så kan jeg ikke huske det sidste. Og Erik Christensen. Ja, Erik Christensen. Men den ændrer på timing og på løftet. Den gør simpelthen det, at den låser, den har ligesom nogle ekstra, hvad skal man sige, knaster på knastakslen. Når den kommer op i omdrejninger, så skifter den fra en mere rund knast, som giver et bedre bundtræk, til en mere skarp knast, som giver høj effekt ved høj omdrejning. Mm-hmm. Og det gør den ved at låse på, på knastaksen. Så man kan sige, at det er sådan to motorer i en. Det bliver så mere og mere variabelt. På de gamle var det ekstremt simpelt, og på det her der er det mere variabelt. Men det er stadigvæk det samme system, at du ligesom har lidt bundtræk, men så når du kommer op i omdrejninger, så kan du få noget mere benzin og luft igennem. Det er jo godt klaret. Ja. Det er 45 sekunder. Med din evigheds maskine sådan her? Rimeligt. Jeg vil sige, at man skal passe på med de her, at man ikke kører dem ned på olie, fordi det her det er en K-serie motor, den kører med kæde. Pas på, at du kører dem langt ned på olie, fordi så kan kæden strække sig, og det kan blive rigtig træls. Ja, men det er jo grundlæggende på alle biler. Ja, lige præcis. Men ellers, ja, det er en pissegod motor. Så den største trussel af bilen, det er rust. Ja, jo. Det skal være over. Det skal man. Og så kan man sige, at undervognen er ret kompliceret på sådan en, så det vil sige, der er mange dele. Ja. Så når bøsninger begynder at gå, så kan det godt blive lidt dyrt. Men han satte sig i bøsninger, den her. Prøv at høre, den kører faktisk forbløffende godt af en, der har kørt. Den kører noget bedre end Saaben. Lad mig sige det sådan. Der skal okay, ikke så meget til. Fedt nok. Der skal ikke så meget til, desværre. Nå, fedt, pisse fedt bud. Klart federe end din, sorry. Jo, men selvfølgelig, men jeg giver også barn jo. Jo, men jeg holder med dig igen, så det ved jeg jo. Du bliver nødt til at købe dine venner. Ja, ja. Og jeg kan køre af dig hen. Ja. Ja, det vil sige, René, jeg synes at Ebbe han har sat et barn med to R'er i for i dag. Så det er spændt på, at du kommer med. Ja. Må vi se? Ja, min står ikke her. Hvad er det? Skal du lige have noget panserglas? Det skal du ikke. Altså, når man kører rulle en bil til 3500, så skal jeg pisse lige meget, du ved. Det er lige meget, jeg smadrer den jo bare. Køb bare en ny. Køb bare en ny. Så rig er man, når man kører alle to. Jeg havde nok sat den på. Den overlever. Husk rabat på panserglas. I får 25%, hvis I bruger rabatkoden HOC på panserglas.dk. Og i øvrigt, så kan jeg lige sparke ind her. Det er jo bare et filmtrick, jeg lavede. Der er selvfølgelig panserglas på min telefon. Hvad så? Så er vi kommet ned til køreskolen.dk, der har været så søde at låne os deres plads. Det er bare i orden. Ja, det er jo Jeff. Det er jo Jeff, der og er Lisa. Køreskolen. Og også det. Ja, men Jeff er chef. Jeff er da mega kongen jo. Ja, han er eddemand med barn. Jeg har ikke set den der video, hvor han snakker om Kia? Skal han bare ikke have. Nej. Det er sikkert fint nok. Det skal satme ikke have. Nej. Men det han er på vej, ved jeg. Ja. Ja, nu er jeg spændt. Så han kan godt være sådan en nappe eller anden afgift. Om du kan godt finde noget V6'er og sådan noget. Ja, altså, jeg troede du ville komme i en Audi A6 2.4 V6'er med slapgæder. Det er jeg sikker på. Så vil jeg hellere komme i en sådan en 5-cylinder Audi 100 eller sådan noget. Ja. Det kunne jeg godt være kommet i. Nå,
Ja, for helvede. Kom nu, René. Er de egentlig vandtæt? Sådan der, hvor der ikke er... Frosserne? Ja, det er sgu fint nok. Ja, det er jo sikkert helt, jo. Ja, lige der er den i hvert fald vandtæt. Ja, ja. Nej, der er René. Jeg tror sgu, der er en hjemmehjælper. Ja, sgu, der er en hjemmehjælper. Det er en... Han er startet. Jamen, det er... Hvad er det for noget? Det er sgu da en Suzuki Splash. Den er grim. Prøv at høre. Hey René, det går så dårligt i restaurationsbranchen, du startede privat hjemmepleje. Ja, det, og ved du hvad, altså, Mette Frederiksen, det er tæt på, det er lige før jeg er der, men ikke helt. Ja, du ligner godt nok også en socialdemokrat, når du kommer kørende i den der. Nej, den grimt. Okay, ej, det er godt nok en sviner, det er godt nok en sviner, den der. Hold da kæft. Ja. Den er sæt en rim. Ja, men altså, prøv lige at se her. Antirust. Den er svin i 15. Ja, men det er nu jo også. Ja, men det er nu skal I høre. Ja, tak. Det er jo sådan med gamle pisse lortekasse biler. Pisse lortekasse biler. Ja, det er jo ikke min ting. Nej. Nej. Så jeg havde egentlig fundet noget. Men det kunne selvfølgelig ikke starte og sådan er det bare med sådan noget lort her. Og dem, der sælger sådan noget altså, lort. Altså, mener jeg ligesom de 9-11's, der heller ikke ville starte. Ja. Det er lidt, man kan bedre acceptere, at en 11-2 ikke kan starte, end en eller anden. Nå, okay. Og så tænker jeg, okay, ny strategi, så det vi gør, det er, at vi får noget, der er helt driftsikker. Så man altid bliver den der marker, der kører til festen, eller bliver kørt. Fordi den her bil, den kommer bare til at virke altid. Lad os ikke, hun gider at køre med dig. Nej! Jo, for det prøver så kan man lige gøre sådan noget omgang. Det er pisse billigt. Kør ikke med mig, gutter. Nej, vi kører. Nej, hvor er den grim. Okay. Siger bare lige. Fuck, sgu en soundbox. Det er fordi, man sætter ikke anlæg i sådan noget. Det gør de unge. De kører bare en soundbox. Og så prøv at se. Se, hvad det er for. Så er der tips! Giv kraftig mix i, med mig ud og køre. Er det den der? Ja, det er det. Så bare lige to makker ind bag. God musik på chipsvær. Så kommer man til festen. Men man må jo svilde med den hånd, man er blevet givet, som man siger. Eller noget. Det er fuldstændig rigtigt. Ja. Prøv at høre, den her bil er fra 2008. Den er gået lidt over 100.000. Altså 110 eller sådan noget. I hjemmeplejen. Ja, lige præcis. Og den koster 19.000. Den er nysyn. Den går sikkert 1 milliard på liter. Det er en 1,1 eller anden ligegød. Den her 75, det ved jeg. Jeg er fuldstændig rystet over, hvor fornuftig du er. Men det er jo, jeg er jo ikke fornuftig, indtil det gælder om at være fornuftig. Altså fordi jeg er jo sådan lidt på Nils' hold. Jeg findes jo ikke rigtigt. Altså jeg har søgt. Om hvor smadret en A8 eller A4. Det findes ikke. Altså, du kan ikke få en skid for en 20'er. Så mit råd det vil være, enten køb en knallert, og så spare sammen til noget rigtig fedt. Eller den her. Man kan også bare løbe med at købe noget, og så bare brænde 20'er i byen. Og så gå. Ja, det er sådan. Man kan også køre meget taxa for en 20'er. Ja, det er faktisk rigtigt. Prøv at høre, jeg synes jo, vi har fået lov til at låne det køretidens endelig. Ja. Og der har vi jo, jeg har i fællesskab med Anders Kammermand, der vil lige lave en lille contest. Ja. Så det vi skal, det er, at vi skal køre, prøv at se, der er sat noget, det her kejler, eller hvad fanden du kan kalde dem op. Ja. Og det er på tid, rundt om dem alle sammen, hele vejen rundt, til vi stopper igen. Hvem kan hurtigst? Er I klar til, at vi ruller på tid nu? Ja, selvfølgelig. Ja, 100. Er det ordentligt? Ja, det er bare ordentligt. Okay. Du er klar, Niels? Jeg er bare født klar. Og hvor skal han forbi den der igen? Ja, den er lige en banan. Jeg skal op til den her. Jeg når jeg passerer den, ikke? Jo. 3, 2, 1, 2! Nej! For helvede, Niels. For lærlinge bilen, altså en på madkasten, den gør. Oj! Jeg misser kraftigt, men den har ud og giver nogle gange for mig. 21,9. Hold kæft, det er en god tid, tror jeg. Er det orden? Ja, det tror jeg. Niels, han kører altid pænt i noget, han har lånt. Ja, det er det. Hold lige lidt, ja, det der fuck, den giver stangen hurtigt på min knæhæs. Så du ved, jeg får det ud af gear. Det var kun derfor. Ja. Jamen, hvis jeg får lov til at nive den i toren, så er jeg godt til at komme på en 20'er. Ja, det var en prøve. Hvad var tiden til? 21,19. Altså, det lyder hurtigt. Okay. Så hvad er det udfordringen? Den er, hvad skal han stikke? 21,19. Hvad kan hjemmehjælperen? Hvad kan hjemmehjælperen? Du har flere bøffer. Jeg siger det bare, og du har også lidt større løg på. Vi skal se, om hjemmehjælperen kan slå den. Nå, ja, men jeg er klar. Det bliver en tøse omgang, men jeg er klar. 3, 2, 1, nu! Hjemmehjælper start.
Ja, okay. Fuck, hvad er det? Det kan godt være, han kører hurtigt alligevel. Åh, ja, han skal ind her. Ja! 21,60. Ej, hvor er det vigtigt! Hvor er det vigtigt! 21,60, desværre. 21,60. Ej, det er løgn. Jeg bliver nødt til at prøve igen, så. Nej, det kan man ikke sige. Nej, okay. Ej, det er horn der. Så daddy. Er du klar? Ja, det kan du stabe. Du har masser af bøffer. Hvad er det? 156. 156? Ja, ja. Du har 2,5 gange så mange bøffer som mig. Ja, bilen vejer... Du skal gerne gøre det på 12. Bilen vejer det dobbelt af jeres biler, og jeg vejer det dobbelt af den. Men prøv lige her. Prøv at høre. Pas på det, Vitek, der. Vi skal gerne have dig hjem i et stykke, ikke? Du ved, hvordan det kan gå. Ej, det når det kigger ind. Ja. Det er sgu ikke for, det er sgu ikke for børn. Nej, nej. Nå, men held og lykke. Jo, tak. 3, 2, 1, nu! Ja, ja da! Sådan, daddy. Ja, ja. Han er satan vild. Ja, den går godt, det der. Ja. Ej, det er hurtigt. Den er skabt til det der. Ja, ja. Det er ikke meget. Nu! 18,93. Hvor hurtigt? 18,93. Hvad så? 24! Nej. Honda Power! Ej, tillykke med det, Dali. Ej, kæmpe sejr. Jeg skal være helt ærlig. Jeg er ikke så god til at tabe. Jeg vil hellere tabe, når det er sådan noget her, der vinder frem for min næse. Men jeg ved ikke, om I kan høre, hvad der sker om bagved, for det her, det er bare fucking latterligt. Sådan en pis er der ingen af os, der gider. Så jeg lige ser en marker, der lige kommer forbi. Men når du kan smøge? Prøv lige at høre. Ja, ja, ja. Fedt! Men helt alvorligt. Hvad skete der for, at Ebbe vandt? Ja, det var mega sejt. Med 3 sekunder? Altså... Og så siger man, at man ikke kan bruge ekstra power til noget. Helt ærligt. Helt ærligt. Ej, men jeg er sgu ret glad. Jeg kan godt lide at vinde. Ja, det... Jeg kan sikkert ikke særlig godt lide at tabe. Altså, uanset hvad, så er det din omgang, der ser hurtigst ud. Jeg synes, du må komme rundt på 4 sekunder. Super dramatisk. Konklusionen må bare være, det er, at de biler, vi har fundet til 20.000 kroner, der bliver det ikke sådan pissehurtigt noget af det her hernede. Men det var, jeg synes, det var en sjov lille contest, for tunneltest og så videre, det er pisseligt. Ja, det er helt ærligt. Men det, som vi ligesom lige finansierede, det ved jeg ikke, om I lige kunne høre lidt til før. Det er Frederik Dahlberg, han lige kom forbi med sine 36. Med V8'er i og kompressor. Og Dahlberg, det er jo ham, der vækker os, når vi er på DHB. Yes, det er ham, der altid sød lige bakke ind til lastbilen, og så lige stig. Ja. Og det er sådan set fedt nok. Ja, så jeg tænker, vi skal lige se, om den kører silens. Så skal vi have en bitte snak med ham omkring mit gamle liv. Også tror jeg. Ej, lige du ved. Så det krydder lidt i dag. Ja. Man kan godt være ude i, at man har brug for en hverdagsbil til 20.000 kroner, hvis man kører drifting. Ja. Bum. Ja. Det eller tror jeg bestemt. Eller anden motorsport i den til. Altså alt sådan noget koster en formue, og der er mange, der har et eller andet, der er pissefedt der. Og så kører de noget værre lort til dig. Ja, fordi det koster. Alt. Den tid, du har, alle de penge, du har. Ja. Altid. Og det er uanset, hvor meget tid mange penge, man har. Ja, når jeg spurgte ham, du ved, om han lige kom herned. Og... Ja, jeg sparer lige samme bilen, så han lige samlede hele motoren, smasker motoren i. Og du... Altså, sådan er det bare hele tiden. Ja. Ja. Hvis man virkelig hader tid og penge, så skal man bare køre drift. Eller sin kone. Ja, det er så rigtigt. Ja. Hvis hun ikke hader dig endnu. Jamen, jeg er lige nærmere. Så derfor, jeg har ikke startet op med min racerkarriere igen. Nej. Endnu. Nej, det sagde han ikke. Det sagde han ikke. Det var sjovt. Slap af, Lotte. Det var så urimelig. Verdens mest urimelige menneske. Ja, det siger du godt nok igen. Nej, igen. Slap af, Lotte. Nej, vi elsker dig. I 36'er? Ja. Ja. Hvad? I 34, 45 ved 8'er. 4-0'er? 4-0'er. Ja. Med en Vortec V2, eller V... Jo, V2 kompressor. Ja, tak. Og kører 0,8 bar cirka på. Ja. Og så og det giver, hvad jeg siger, 420 heste? Ja, 420 heste og 550 Newton. Ideen med det er jo også, så har man noget, der er stabilt. Ja, ikke? Og den kører ikke, den er ikke sindssygt presset. Og man har bundtræk, ligesom du har på en turmotor. Så der er bare mere at gøre med.
På sådan en driftbil, der laver man en helvedes masse ting om. Der er jo sikkerhed, som er rigtig vigtigt. Så der er bur og 5.1 måske, nej. Og alt muligt gøjl i. Og så laver man også noget, så den kan dreje rigtig skarpt. Hvad har du gjort der? Det her, det er faktisk bare super budget. Det er 46 bærearme og originale 36 spindler, jeg har lavet om. Ja. Kortet op, og så flyttet befæstningsstyrkulen længere tilbage, så den bliver mere kontant, ja. Når du drejer. Det er sådan set bare det. Det er ligesom ideen i drift. Det er jo, at du skal kunne køre rigtig meget kontra, og der skal du bruge rigtig meget styrevinkel for at kunne, kan man sige, redde en situation. For det er dybest set det, som drifting egentlig går ud på, det er at køre på kanten hele tiden. Så det er bare i orden. Fuck, hvor den bare lyder godt. Ja, det er helt sindssygt. Det er så sindssygt. Den lyder så fedt, den her. Hvad har du gjort med indmaden? Det er helt standard indmad. Helt standard? Ja. Så du kan bare tage en ny klump og putte i? Det eneste, jeg gjorde lige nu her, det er første gang, den er ude at køre nu. Det er anden gang, den driftvarme, efter jeg har skiftet lejer og stemplinger og alle pakninger og alt det der. Ellers har jeg bare lige haft den lukket op, og der var to krumtopslejer, der var færdige, ellers så var der egentlig ikke noget at se. Så var det helt, som det skulle være. Okay. Men de er sådan, er de stadig til at få fat i de motorer? Ja, ved at være langt imellem nu. Ja. Og de er også ved at koste lidt. Dengang jeg startede for 4 år siden med at lægge sådan en motor her i, der kunne du finde sådan en motor til 3.000. Ja. Nu koster de 10, hvis du finder en. Ja. Okay. Ja, okay. Så de er, der er gået nogen til ved det race her også. Altså, der er sat nogle havlivet mange. Fedt. Selvfølgelig. Jeg siger, enten hvis du gerne vil køre drifting, så skal den være turbori, eller så skal du rigtig god til at makse selv. Ja. Det er nok sådan det bedste råd. Ja, man skal være lidt småsindssyg, tror jeg. Jeg har jo sådan lidt en fortid, hvor jeg har kørt drifting en hel del år, og det har jeg faktisk ikke gjort i 5 år. Der har jeg ikke selv styret en driftbil. Jeg tænkte på, må jeg prøve en bitter omgang? Hvis du kan være en, så det kan vi sagtens finde ud af. Kan vi det? Ja, ja. Ingen problem. Ja, gør det. Bare lige se. Det er tror du, det er federe det her, end at skifte gear med knæet i alton? Det er faktisk sindssygt nok, for jeg har jo sådan en adrenalin-følelse helt sindssygt inde i kroppen. Og det er også sådan en... Det er sådan noget angst på en eller anden måde, fordi kan jeg nu huske det, og bliver det pinligt? Og jeg skal også være ærlig overfor en om, at altså, det er ikke sådan skabt til mig. Det er en, jeg tror faktisk lige, at jeg tager min jakke af, fordi jeg kan ikke rigtig være her. Og så Nella. Hvordan gik det? Gik det ud? Det gik skole. Var det sjovt? Ja, det var det pisse sjovt. Helt sindssygt. Men den kører altså, der er jo ingen driftbiler, der kører, som den anden gør. Nej. De kører forskelligt alle sammen. Ja, lige præcis. Men den har jo balancen, i hvert fald. Men den er ekstremt kørbar, den der. Det er den også, men jeg skal helt sikkert vende mig til, at du har et relativt stramt styretøj, ja. I forhold til, hvad jeg er vant til. For min, det er mere sådan, bring, ja. Og det gør den helt på samme måde. Jamen, så er det bare fedt. Så er det bare altså, det er 5 år siden, at jeg har den følelse, som jeg har i kroppen endnu. Det er bare... Det kan godt blive dyrt, det her. Skal bare købe sig en? Det er et år siden, jeg var ude at køre sidst, og jeg har egentlig ikke savnet det, da den ikke har kunne køre. Ej. Men nu, når man kommer ud og kører, så har man savnet det. Ja. Ja, det er jo heldigt nok at have det sådan. Ja. Jeg valgte altså at køre uden træsser, og jeg kan se, men det har sådan lidt... Jeg sidder sådan her og kører. Det er ikke sådan fuldstændig perfekt. Nej, det er ikke helt optimalt. Det var det. Ja, du har da bestemt ikke glemt det, så det er så. Vi stadig godt gå silens. Ja.
Hvad sker der? Der sker sgu det, at jeg har købt en M5'er. En i39'er. Selvfølgelig har du det. Selvfølgelig har det. Jeg har jo som bekendt haft en før, og jeg synes, de er mega fede. Ja. Og så lavede vi det der afsnit op ved vores bil, hvor vi kørte i den her bil. Og siden jeg har ævlet og kævlet om den her. Så det vil sige, at vi mangler faktisk kun, at Ebbe har fået købt den Maserati, han kørte i derop. Og så, den er kommet kom i udstillingen, kan jeg se. Så, ja, det står lige og mangler. Ja, det gør man altid. Vi mangler lige en Maserati. M5 39? Ja. Det er sat til det med bare i orden. Ja. Jeg pisfryser. Agreed. Jeg vil gerne have den her med op i studiet og snakke lidt med. Lad os gøre det. Skal vi sige back to the studios, og tusind tak til køreskolen.dk her i Skanderborg for at låne os det her stykke asfalt. Pisseblæret. Ja, mega fedt. Ja, mega fedt. Vi burde have sådan et stykke asfalt her til egen gas. Helt sikkert. Det er fuldstændig lettet, vi har det. Ja, det er så lettet. Vi kører det nu. Ja. Hvad er det? Ja, for fanden. Hvad fanden er der sket? Jamen, det ved jeg ikke. Du kører 911's. Ja. Du har K-Man S og en S Max derhjemme, og så en M5 39. Hvad fanden skete der? Jamen det var, jeg vil ikke sige, at det var impulsivt, men jeg har jo hele tiden sagt, at jeg skulle have sådan en her igen for at have den. Ja. Som i mange år, måske resten af mit liv-agtigt. Fand med bare en kærlighed for dem her. Prøv, den er da også så mega chef. Jeg synes faktisk, det er den mest chef-bil, du har. Ja, jo, men den... Ja. Det synes jeg. Altså, det kan godt være, at altså, 911'eren kører der er selvfølgelig langt bedre og alt det der. Det kommer lidt på, hvor man skal hen. Altså, der er meget, markant mindre vindstøj i den her, end der er i 911'eren. Og så stod den bare der og grinede, og så ville de gerne handle. Og du ved, det fede ved den her, synes jeg. Nu spørger jeg. Det er jo, at den er pæn. Men den er ikke så pæn, at man ikke vil bruge den. Og det er jo lidt det, der er med dem her. At det er sådan lidt enten eller. Ja. Fordi dem, der sådan står som helt sultet bolse, den nænder man næsten ikke at køre i dem, fordi så falder de værdi, og man så ikke kører kilometer på den. Den har gået 220 i forvejen, så den har, om jeg kører 60.000 i den, eller det er jo lige meget. Men den står sgu, altså den står fandme fint. Den står rigtig fint. 0-0'er? 99'er. 99'er? Ja. Så, altså, den har fint kilometertal. Jo, gammel bil, og altså... Ja, ja. Og de, altså, de stiger bare, eller det har de i hvert fald gjort, siden jeg havde min. Ja. Men hvordan er det så at komme tilbage? Det er bare fedt. Jeg er fuldstændig vild med den bil her. Ja? Fuldstændig. Altså, jeg bliver faktisk sådan helt, og det er selvfølgelig enormt forkælet at sige, fordi jeg er monster glad for en hjælperen også. Men sådan en dag som i dag, hvor det sådan er, hvor det sådan er regnvejr, og hvor der er en hjælperen jo bare sådan, der er den jo sådan, jeg ved ikke, om den er øve, men det er den jo ikke, men der er den her, der er bare sådan, der er, det er meget mere comfy, og man sidder bare hygger, og kører silen, så er jeg bare vild med manuel gear, og jeg er vild med de gamle knapper, og jeg elsker den bare. Spare det. Kombinationen er bare fed. Den fedeste M5'er, synes jeg, er dem alle sammen. Den er bare mega sej. Ja. Helt sindssygt. Jeg vil sige, at jeg synes, vi skal tage et fedt afsnit med den her på et tidspunkt. Så mange vil faktisk også lige få kombineret det sammen med min R6 V10'er. Og jeg synes, det var meget sjovt at holde dem op mod hinanden. Altså for eksempel tunneltest i de to. Mm. Ja. Kan du se det for dig? Ja. Jeg ved godt, hvad der vinder. Ja. Ja, altså, jeg var fuldstændig lamslået over, at I kommer med en rød Suzuki hver. Ja! Hvad fanden skete der også for det? Ja. Og der er altså ingen tvivl om, hvis man snakker fornuft, så har I jo nok vundet. Det bliver jo ikke billigere. Det er fandme ikke det, der er meningen. Det er jo ikke fornuft, jeg kommer med. Nej, nu skal du jo med min bil, der du blæst 16.500 kroner i baren. Ja, det er ikke så ofte. Men okay, det er jo fair nok. Det er jo helt deprimerende at køre i. Det gør jeg. Ja. Ej, du er også godt vant, jo. Men prøv at høre, jeg sad ved siden af Lauke. Mine knæ går jo... De går jo helt op ved airbaggen på instrumentbordet. Og prøv at tænke dig, hvis han kører galt, og du lige smasker knæskallerne med airbaggen der. Ja. Det skal du ikke gøre. Det er noget, jeg tænker selv, at airbaggen sådan alle sådan tårer så lidt. Tror du det? Ja. Ja, det ja, skal ikke. Men okay, altså, det bliver virkelig billigt. Jeg vil nok alligevel hellere køre Honda Accord. Ja, det vil jeg også. Selvom den var, også fordi den var lidt rusten i skærmen. Jo, men den er også meget hurtig. Jeg kan spørge tænke på, hvad 2 sekunder er i Formel 1, ikke? Altså, helt seriøst. Åh, jeg synes, der er ikke så meget action. Jeg har 5 action på. Jo. Men altså, hvis det ser hurtigt ud, så er det jo det sjældent. Jeg tror også, vi siger... Jeg vandt den. Så siger vi, vi siger tak for i dag. Ja. Så vi håber, at I har fået nogle rigtig dårlige råd fra os til, hvordan man kan blæse 20.000 af på en bil eller i baren. Eller hvis man gerne vil have en bilbeskæftigelse, f.eks. som hjemmehjælper. Hvis I lige har en lille bitte rettelse i forhold til din. Ja. Det er der, hvor en splash 0,latterlig. Nej, 1. Det er jo lige meget. Men den har ikke gået 110.000 km. Den er gået 169. Yes. Ja, det er det samme jo. Den koster 19.000 kroner. Ja, nysynet. Ja, og hvor kan man købe den henne, hvis det er lige en? Det kan man købe i Skanderborg Dækcenter. Handler det så? Ja. Yes. Hvis man vil starte en hjemmehjælper og bægt, så kan man lige købe den. Ja, det er præcis. Hvis man starter en Kine Grillbar med handhånden af kort, hvor kan man så købe den henne? Cleanbox Aarhus ligger ude i Hasselager. Fedt. Jeg vil sige, stadig bilforretning er Cleanbox Aarhus. De hedder også Autobox, men de har Cleanbox, det er sådan branded.
Tusind tak, fordi I så med. Og tak til OK Octan 100, og tak til Panzerglas. Tak til alle, der støtter os på Patreon, og alt muligt andet pisse lort. Tak for det, vi ses.